lite, Lukas. Vad gör du? Flytta på dig. Du, Emma. Nå må du høre på meg litt. Jeg har jo prøvd meg på deg veldig lenge, men du skjønner bare ikke at vi to hører sammen. Ja, men, ja. Nästa gång du rör mig, Lukas, så slutar det illa. Jag är så trött idag. Jag orkar virkelig ikke noget. Og jeg er også helt slut. Hvad er det, vi skal have? Ingen aning. Jeg har ikke koldt det. Men faktisk så tænkte jeg over, det der vi talte om forleden, det der med, at du gerne ville flytte og sådan noget. Ja. Så har jeg faktisk tænkt over, hvad hvis vi fandt noget sammen? Jo, men det er faktisk en rigtig god idé. Mm? Kan det ikke være fint? Jo, men jeg tror, jeg må bare tænke over nogle saker først. Ja, selvfølgelig. Kommer du? Jeg tjekker lige min mail, så jeg kommer om 2 minutter. Ah, okay. Hva er det du mener, egentlig? Hvordan jeg gjør med Emma? Jeg må høre sammen. Ikke bland deg. Hvorfor? Ingen aning. Helt størt. Han er helt mærkelig med det der. Det er sgu da mærkeligt. Bare hvis jeg skal spise, jeg er simpelthen så sulten. Emma, kan du komme hit litt? Jeg må vise deg noe. Kilden er helt dybbet. Ej, men altså Emma, for fanden. Han er jo også sådan lidt... Du er så sød ved ham, hvorfor? Nej, det kan bare kan være sødt iblandt. Men de er ikke mere end sur. Ej, men det virker måske lidt som om, sådan, der godt kunne være noget. Nej. Nej, men det vet du. Jeg skal aldrig falde for en sådan som ham. Er du sikker? Ja, det er klart. Jeg kommer tilbage snart, jeg skal bare... Okay. Jeg skal bare på toilettet. Hei, søte. Jeg synes det er på tide at vi to får vekk den spenningen som er mellom oss. Nå er spillet slutt. Har du fått hjärnsläpp eller? Gå härifrån innan jag skriker så högt så att alla hör. Du är sjuk i huvudet om du tror att du har en chans. Gå innan jag skriker. Alltså jag menar allvar, Lukas. Gå innan jag blir förbannad.
må virkelig gå. Men vi blir bare borte en times tid sammen. Ja. Du klarer det? Ja, det går fint. Ok, det er mat i frysen, iskrem og 103 Det går fint. Tack så jättemycket. Det betyder verkligen jättemycket. Ja. Ja. Hvem er det? Det er meg, Lukas. Jeg hørte du var her hos Kristina. Hur fan har du mag att komma hit? Du måste vara världens dummaste idiot. Dra åt helvete. Du ska fan vara glad att du inte har ringt polisen. Det er derfor jeg er der, Emma. Jeg vil be om unnskyldning. Jeg er så lei meg. Jeg beklager. Altså, jeg er veldig glad for at du ikke har ringt politiet, men kan jeg få komme inn? Så dra härifrån, Lukas. Och det är nu! Emma, vær så snill. Kan jeg få komme inn? Jeg er skikkelig lei meg, Emma. Alltså, Lukas, det var... Var ska vi gå? Når du er klar. Na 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 na. Around you have grown.
accepted that soon you'll be drenched to the bone. And if you're